Tableau again. Yeah, yeah, Tableau first. I think. Yeah. Okay. Hunter? And fucking Teasleys. Yeah, like Teasleys, Grizzly. Ja, hvis bare det havde været en Teasleys. Jeg hører nogen, der løber. Det er en men der er der skyder Lund. Nice. Jeg kommer, jeg kommer. Jeg synes, jeg kan se en død body i vejen ved anden. Der. Ja, men på minikasse. Ja, men der var en, der blev hit, mens vi var inde i rummet. Okay. Kan du se ham? Wow. Hey Sergio. Wow. Hvad så? Gå ned til ham der, Lunds. Lunds. Bag ved dig. Han er alene. Jamen, han er også død. Tag lige at tjekke dogtagget. Sergio, du var inde i en raid. Jeg tænkte, fuck det, det kan være, det går bedre alene. Det gør det ikke. Ej, skød vi dig. Åh, nej. Ej, det... Jeg tænkte, jeg var alligevel... Er der nogen nede på min etage? Ja, jeg kommer ud der lige nu. Er det dig? Det er mig, det er mig, det er mig. Jeg kommer ud. Bro, det er jo ikke dig! Oh. Oh my god, du har boldt mig. Du har så meget boldt mig. Jeg er bag ved dig. Er du inde i rummet? Jeg har dræbt ham, jeg har dræbt ham. Okay. Oh, jeg ønsker mig. Jeg var ved trappene, hvor vi... Hvor der var en guy ved anden. Jamen, det er simpelthen vanvittigt. Det er det, jeg mener, det spil her. Jeg kan simpelthen ikke få lov til at få et ordentligt spil. Det er mig, det er mig. Jeg kommer ned til dig. Jeg er bare fucked up. Okay. Oh man. Okay, hvad har du brug for? Shit, det bliver sko på. Der er en mere. Oh my god. Fuck off. Okay, skyde dem her, det her glas. Ja. Han lukkede døren. Han er på første etage stadig. Det kan vi ikke. Stuck.